Ved siden af grevinde Alexandra er det hendes mor, Christa. Og mens regentparret forlader Fredensborg Slotskirke i bil, så har vi Maria Joachim og deres børn Athena og Henrik. Athena og Henrik foran kirken. Prins Joachim, der er med prinsesse Marie og parrets børn, sætter sig ind i bilen nu, fortalte, at prins Felix han klarer det fint i kirken. Så forlader grevinde Alexandra med sin mor Christa, prins Nikolaj og konfirmanden prins Felix forlader kirken nu. Kan vi få det lidt længere frem? Bare lige 2 meter længere frem. Lars, han er okay. Ja, det er lidt svært at få lavet billeder, når de store biler parkerer foran kameraerne, men det hele lykkedes. Her er det faderne. Det er Oscar Davidsen Sisby, Christian Alefeldt, Laura Vi, Damien Sibley, Martina Bent og Annik Bol. De 5 fædre. Og nu venter vi på, at kronprinsparet og deres børn forlader Fredensborg Slotskirke.